alle sammen. Velkommen til den her video. I dag så skal vi smage sådan nogle her smuk balls, hedder de. De er rigtig sure. Ja. Klar? I starten er det ikke sur. Og man må ikke tykke. Men det kommer til at tage lidt lang tid. Ja. Men så er der overhovedet, hvor sure de er. Men der er med lime og lemon og alt muligt andet. Og min hjemmebegynder. Hvad? Min hjemmebegynder. Begynderen. Må se. Er du sur? Min smager bare godt. Jeg får med lemon. Hvad fik du med? Eller jeg ved det ikke. Jeg tror, det var lime. Det var nok. Prøv lige med grøn. Ja, så er det med lime. Han er ikke sur. Ja. Det var ikke helt hemmelig for, men nu kommer det større. Jamen. Altså, man tænker at der ikke kommer til at være noget surt. Men når det kommer til stykket, så er det bare sygt. Mm. Tror jeg i hvert fald. Han sygt sur nu. Okay. Ja. Her er faktisk lang tid. Og synes på sådan noget. Ja, nu kan Her. og så. Er du okay? Jeg tror ikke, han er okay. Ja, jo. Hvordan kan du komme over det der? Okay, det kunne han ikke. Sluk du. Nu nok lige meget. Det mangler gode stykker. Nå. Hej mig. Hvor jeg glæder mig ikke. Kommer lige her. Jeg tror, at min kommer lige om lidt. Ja.
Nå.